Gutter, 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 gutter. Vi skal altid starte med at sige, hvor lang tid der er tilbage, før vi kan streame igen. Og det er i dag den onsdag den 29. januar. Og der er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der skulle gerne være 6 dage tilbage, til jeg kan streame den 4. februar klokken 7, tror jeg, jeg kan streame. Nu ser vi på det, jeg skal nok opdatere. Gutter! Jeg har jo stadig en, der holdet. Spørgsmålet er, om jeg skal skifte. Den video, den handler om, skal jeg skifte team? Skal jeg væk fra interteamet? Lige nu tænker jeg på at gå over United. Jeg plejer altid, United går altid galt. Jeg havde en Lee Chong og Marta på den gamle... de forskellige kort, de havde der. Og Piqué havde også, han er også gammel United-spiller. Men jeg overvejer simpelthen at gå over United, fordi de lige har fået ham der Bruno Fernandes. Han kender I jo godt jo. Jeg kan lige vise ham her. Han skulle meget gerne skifte til United. Det er ikke offentliggjort nu, men den er der. Den er sikker, gutter. Jeg er sikker på, at den er der. Og lad os lige se Borum her. Bruno Fernandes skulle meget gerne... Og har han sådan et kort i år også? Har han det? Okay, der er han... Okay. Okay. Hvad fanden er det her? TOT? Team of the Tournament? Nå, det ved jeg ikke, men det har grundet bedre, og det koster jo ikke noget jo. Og det jeg har søgt for i mit United team alene, det er en cam. Han er cam ham her. Og det vigtigste er, at han har... så vil jeg 5 weeks få lækkert, men det kan vi jo ikke regne med. Men han har simpelthen... Han har simpelthen gået der 4 weeks foot. Det er lækkert. Og så kigger vi på de andre stats her. Finishing 80, det er fint. Han får lidt mere med håndkort. Shot power 93, okay bror mand. Long shots 92, volleys 90. Det er perfekt, jo passing. Gude passer. Han kunne godt have lidt mere agility, lidt mere cam, ellers ser det perfekt ud. Eller lidt mere agility, lidt mere balance. Men altså, det er perfekt det her. Det skal jeg have. Det skal jeg da have, Torkil. Det skal jeg have lidt til næsen, Torkil. Det skal jeg da have, bror, mand. Det skal jeg have lidt til næsen, Torkil. Ham her United-teamet. Og... han får United-kort på et tidspunkt, jo. Men... Så får han ikke normalt United-kort. Så får han jo ikke det her uniform-kort, jo. Altså, det er jo ikke sådan, at han får det her kort, jo. For det var, hvad han spillede i, hvad hedder det, Sporting, ikke? Så hvis man tager det her kort her... I stedet for at tage United-kortet... Så linker han til... Ronaldo. Og det er det helt store problem i United, det er, hvem linker til Ronaldo? Det er kun Icons, der gør det. Hvis du... nu skulle jeg kigge på normalt Ronaldo-kort. Han linker direkte til United, bror mig. Han linker direkte til Ronaldo. Ronaldo her er ikke så dyr mere. Han linker direkte til Ronaldo, bror mig. Direkte. Det er så... det er så giga, bror mig, ikke? United er lidt, problemet med United er lidt sådan, at Shaw på venstrebakken er lidt baby, men jeg kan overveje at bruge Giggs på venstrebakken, så han har ikke, han er så ikke, at bruge Giggs på venstrebakken, det svarer lidt til at bruge ham der Traoré på højre bakken, det er jo fint nok, der er fuld gas på, selvfølgelig har han ikke så meget defending, men det går nok. Gutter, skal jeg skifte United, skal jeg skifte teamet, er det United, skal jeg blive på Inter, hvad synes I, jeg skal jo gerne til at samle Fernandes, Ronaldo-stilen, det kunne man jo godt, ikke? Hvilken funktion skal jeg spille, alt det der. Så jeg overvejer lidt, om jeg skal skifte. Ellers så må vi blive i pointerteamet. Jeg ved det ikke rigtig, gutter. Og så har jeg lige været ude i dag. Bryllupstøj. Jeg lige været ude og sørge for... Så nu står på bryllupstøjet. Det kan man se på min Instagram. Draxi69. Der er så 3 eller. 3 eller i Draxi69 på min Instagram. Er det ikke det? Min Instagram er 3 eller. Det er fordi, ja, der var 2 eller, ikke? Jo, 3 eller drejse ind i det kan man gå ind og se. Så kan man jo se. Så kan man jo se, hvordan det ser ud. Ikke? Vi kan lige vise billedet, så kan man selv gå ind og like det, hvis man er lækker. Jeg har ikke tøjet lige her, men jeg har lige været på noget tøj i dag. Sådan her, bum, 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 jeg er lækker, jeg er klar. Bum, gå ind og like det billede og skriv, hvor lækker, så synes jeg er på en skala fra 1 til 5. Fernandes, bror mand! Endelig får I noget lækker. En cam, okay, det er ikke en Barbie-missen. Okay, men træner vokser heller ikke den himmel. Jeg skal spille en draft lige om lidt, gutter. Og den her draft, den ser således ud her, ikke? Normalt så er der mange, der ligger på YouTube. Jeg synes, det er lidt cringe at lægge en draft på YouTube. Men ved du hvad? Det er fint nok.
draften til sådan her ud, gutter, Ronaldo og Crespo. Det ved, der er ikke rigtig så meget vildt i draften. Det vildeste i draften, det er ham her, ikke? Zidane. Og det er det sjove ved draft, det er at få sådan en Prime Zidane. Hvad koster Prime Zidane lige nu? Lad mig lige tjekke. Skal jeg lige tjekke det for jer? Hvad koster Prime Zidane lige nu? Vi tjekker det. Vi tjekker to sekunder. Jeg skal tjekke ham her. Okay. Det dør. Okay. Hvad koster Zidane? Hvad koster Prime Zidane lige nu? 7 millioner coins. Så, altså 7 millioner coins. Mit hold kostede før i tiden 10-15 millioner, fordi jeg brugte mange penge på det. Men altså, jeg får jo ikke... jeg får ikke så mange coins lige nu. Så derfor så for Prime Zidane, det får man ikke, men man kan få mit værk for det. Ellers så ser det fint nok ud, gutter. Jeg skal selvfølgelig skifte Neymar og Messi ind. De kommer lige ind her. Jeg tror bare, jeg fjerner Crespo direkte. Crespo er egentlig fint op. Han er lidt nedere end Crespo. Jeg ved ikke, hvad det er. Han er mega lækker jo. Hans mest nedere stat, det er hans short passing og long pass. At long pass, det betyder ikke så meget, men short passing, 72, det kan man altså godt mærke. I forhold til, hvad siger Messi's short passing, ikke? Den siger ligesom 53. Så det er nogle lidt lækre afledningsmisser, der kommer ud af Messi's lækre fod. Gutter, I vil gå i gang med at spille den her draft, tænker, det behøver vi ikke rigtig vise. Så kan jeg lave videoen lidt kortere, gutter. Skal jeg skifte til United? Skal jeg blive ind der? Hvilket team synes I, jeg skal køre? Det skal være enten klub eller landshold. Jeg kan godt tænke mig at høre, hvad gutterne derude, dem der sidder hjemme med en kop kaffe i kæft, tænker, hvilket team skal farmen køre? Men Fernandes-missen, ja, det bliver svært. Så skal jeg jo vælge mellem, skal jeg have Eriksen? Eriksen kommer jo til mit Inter-hold lige om lidt jo, hvis der er nogen, der ikke vidste, at Eriksen skifter til Inter. Eriksen i en interbase, eller skal vi have Fernandes mormor her til United? Hvad synes jeg, gutter? Er det United? Er det Inter? Hvad er lækkert? Hvad er ikke lækkert? Hvad er ulækkert? Jeg er ikke som Nick og Jay, bitch. Jeg synes, du er for ulækker. Nej, gutter, vi skal videre i livet, og nu skal jeg skaffe nogle packs, fordi livet handler om packs, og så kommer der Team of the Week. Jeg skulle faktisk lige vende en time eller en video her, så kunne vi se på Team of the Week. Team of the Week kommer i dag om en time og 5 minutter bliver det afsløret, og så er der rewards i morgen, gutter. Så skal vi altså lige få chance rewardet, så begynder det at blive spændende. Vi ses, gutter. Kan I have det godt. Husk at følge på Instagram, drejse69.3 og så burde jeg være tilbage på Twitch om 6 dage. Så burde jeg være tilbage i streamland. Det er lidt mærkeligt, at jeg ikke har på stream her. Det er den første pause, jeg har haft i stream, bortset fra den der måned, jeg tog, da min datter blev født. Ellers så har jeg jo streamet hver dag. Mange timer, 12 timer om dagen. Nå, gutter, vi ses. Husk på, at intet er umuligt for den. Jeg drikker en lille iste. Iste er det lækker godt, det skal man altså have. Gutter. Fortsæt god onsdag. Og vi ses lige pludselig, nu går jeg og spiller draft. Og jeg tænker, der når jeg kommer i finalen, så kan jeg uploade draften. Jeg gider ikke sidde og... Jeg er jo ikke en redigeringsskud jo, som kan sidde og gøre alt sådan noget der. Du ved, jeg kan ikke redigere en kop kaffe, vel? Men hvis jeg kommer i finalen, så kan jeg godt lige vise finalen. Gutter. Prime Zidane skal ind og vise, hvem han er. Vi ses, gutter. Husk på, at intet er umuligt for den, der skal giftes i næste måned med Fefe.